byggede en mole, men da læsøfærgen kom, bum, så væltede molen om. Buff ding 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 buff ding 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 buff ding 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 buff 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 ding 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 buff ding ding ding. Men da hampenladen kom, bum, så væltede tårnet op. Buff ding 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 buff ding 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 buff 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 buff. Eskimoen Isak! Eskimoen Isak! Isak! Vælte isebjørnen kom! Hvor mange vers er der? To mere. Eskimoen Isak! Eskimoen Isak! Byggede Isak! Men da isebjørnen kom, bum, så væltede igloen op! Buff ding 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 buff ding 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 buff ding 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 buff buff buff. Hasserdrengen Balle byggede hus af tjalle, men da ham på tiden kom, bum, så væltede pullen op. Du mangler ikke til vers. Der mangler vers mere, Sylle. Han fik lige det sidste. Vi kan godt klare en med isbræk. Hold nu kæft, Sylle. Ham der Eskimoen, han går på, så går han helt galt. Eskimoen Isak byggede hus af isap, men da ham... Nej. Den har du haft. Ja. Ej, Sylle. Det var for mig, Sylle. Alt for meget. Ja. I maven, det der.